Ja, Sådan good der, up. nu startede den. Irsk Duolingo. For real. Ja. Yeah, please stream. Nå jo, det skal jeg nok. Hvor er du henne? Hvor? Yeah. Ja. Alright. Alright, boys. Okay, hvad tror vi salat er? Den er vild. Er det salat? Salad. Salat. Er det salat? Kaka. Kaka? Eller Limods. limod? Det er Salad. nok, det er nok Wow, salat. det er lort, men det er en kage i stedet. Ja, det er kaka. Det er kaka. Salad. Salat. Ja, Wow. det er kaka er Kaka. godt. Kaka, ja. Kaka. Kaka. Nyt ord. Ja. Kaka agus Spania le de hull. Kaka Kaka agus Spania. Spania. Kaka agus Spania le de hull. Kaka agus Spania. Er det brød eller banan? Hvad tror du? Le hull. Kaka agus Spania le de hull. Good. Hvad betyder de der ting? Lort og Jeg tror, det er en Spania. brødmad. Det er dårligt. Hvad er det er? Det er det ikke. Jeg tror, det er brød, Lidt måske. dårligt. Nå, nej, det er det ikke, fordi... Spania. Du glemte dog din abe. Jeg sagde det endda. Sagde du? Slan. Slan. Det er mælk! Holy shit, det var mælk. Hvad Det fanden? var mælk. Slan, det må være... Nej, man siger ikke slan til goodbye. Slan. Det gør jeg. Det vil ikke... Det skal man lade være. Jeg skal lade være med at tage Slan. mus over. Okay, men er det her sådan en Slan. ting, som folk rent faktisk siger? Så... Good. Slan. Kaffe no te. Kaffe nu Ved det. jeg. Ja, det er nok eller... Kaffe og te. Ja. Limod no banya. Ja. Limod no Banya. banya. Limod no banya. Ja. Du helst have citronsaft eller mælk. Ja, Te grandma agat. citron eller mælk. Ja. Tego raft. Wow. Raft med agat. Te. Jeg tror det er te med sukker, tak dig. Nej, det er jo ikke med sukker, selvfølgelig er det ikke det. Gør raft mig. What? Hvordan er alt det der tak? Oh no. Men jeg tror ikke det rent faktisk er tak. Jeg tror bare det er en ting der sådan Det der. bliver brugt på samme måde. Nej. Limod. Salad. Salad. Svikra. Shukra. Shukra. Ja. Iske. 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 Og ta. Eller te. Ja. Gur. Guraumaga. Gurafmachake. Det var ikke... Hvis der er nogen... Måske er det sådan et idiom. Ja. Skal vi Google Jeg Translate? tror, det er et idiom eller et eller andet. Skal vi ikke lige finde Google Translate? Måske. Det kan også bare være... Google Translate er awesome, jo. Det er den ikke. Ikke japansk. Hallo, irsk. Japansk til fanøsk. Ja. Irsk. Ja, good up. Hallo, internet. Jack ville være så stolt. Ja. Så... Ja, selvom han vist heller ikke kan irsk, men det er lige meget. Nej. Kage. Siger den, Okay, Google Translate er fuck, fordi internet er død. Wait, okay, man kan faktisk bare ikke. nej. Sådan, den fikset. Irsk. Ja, Irlander. Ik. Ja, good up. Hvorfor er det så langsomt?
Oh, wait, den fortsætter. Hvorfor? Det var sådan den sidste ting, der ville være italiensk. Hvorfor foreslår den det? Tak skal du have. Det er fair nok. Det er fair nok. Det er cirka lidt langsomt den danske. Tak skal du Ja, have. okay. Det er jo bare den danske. Eller et eller andet. Agus. Den danske. Tak skal du have. Ja, Den bruger man hele Allez. tiden jo i det moderne Danmark. Ikke så ofte. Slán. Island. ja. No, Det bruger man... grandma agat Jeg slán. føler kun, man bruger det på... Ja, det ved jeg ikke. Så vil man putte den over her? Nej, man vil putte et komma, fordi det står der deroppe. Ja. Nej, No, Nej, men det er August. Ja. agus. Det. Dania. No, Nej, det er le. Le. Calca agus Banya. Calca agus Banya le the hull. Kaka. Kaka. Agus Agus. Banya. Banya. Var det Do. dårligt? Le. Hull. Calca agus Banya le the hull. Do. The dårligt? Calca agus Banya le the hull. Ja. Le dårligt. ja. Te Mange grandma tager- agat. Ja, en dag. Te. Rep. Mat. Wow, jeg har fået ret til ord. Det går rep mat. Agat. Det er ikke som jeg udtaler det. Te. Men jeg er faktisk meget træt. Jeg tror faktisk, at det er falder i søvn næsten. Nå, Alright. nej. Jeg føler sådan, for du Alright, det var introduktionen, gutter. Nu skal vi lige helt hen. Produktion. Hvad? Så hvad? Duolingo, sådan selv hvis man ikke forstår noget som helst på Duolingo, så føler jeg stadig, at man sådan max laver sådan 2 fejl. Ja, medmindre man er sådan opmærksom, og man laver en fejl i sin engelsk. Ja, det er selvfølgelig. Mit internet. Men fuck har jeg egentlig Honey som en sådan extension. Kan jeg ikke slå den fra? Okay, den. No way, bro. For gratis penge, eller hvad det nu er, man gør det. Jeg har ikke brugt den til noget. Jeg downloadede den for fucking evigheder siden, fordi Mr. Beast eller noget. Du downloadede den, da Michael Reeves sagde, du skulle. Ja. Var det Mr. Beast? Det gider jeg faktisk ikke, det her. Det gider jeg faktisk ikke lige nu. Nej, ikke mere russisk. Den gider ikke, den kan ikke. Duolingo nægter. Good. The absurd Du skal state bare være of Duolingo. tålmodig. Der kom noget. Det er rigtigt nok, det sker også for mig. Det er rigtigt nok, det sker også for mig. Også på min telefon, når jeg bruger mobildata. Fucking 9 minutter. Så han gjorde det alle sammen. Det er nu der. 3 dage, jeg gider ikke lave Duolingo. Gave? Wow, crazy. Kan jeg fortsætte min streak, som jeg ikke har haft i lang tid? Det er vildt. Skal man lave en mere? Altså, Bro har en streak på hele 1.
Jeg har Øh, humor. Ikke om det bare kaldt en bot. Det er ikke en, tror jeg ikke. En video on Bare demand. fordi det bare sådan er løgn. Og det var Nej, jeg føler aldrig... bare, at video on demand, det er jo alle sammen bots, alle på YouTube. I guess, teknisk. Eller noget. Ja, okay. Og Men sådan, det er ikke bare at noget. referere til en lang en. Ja. Men sådan, de lange, der er ingen, der ser dem hele. Det er der heller ikke med de korte, faktisk. Tager man en mere? Der korte what? What? Nej, de korte Jeg YouTube-videoer. ved ikke, hvad overgår du? Man kan godt tage en Okay. mere. Okay, hvis det er problemet, jeg føler, problemet med Duolingo, det er, ikke også? Sådan hele det her, Okay. jeg kommer ikke til at huske, hvad det betyder. Jeg kommer til at huske til sammen, så ting, der ser sådan her ud, de betyder thank you. Men sådan, for sig selv, Gå. Hvad? med, var, Ja. Især fordi, den giver ikke Okay. nogen... Okay. Ja, jeg forstår ikke, hvorfor den ikke bare giver ordene individuelt. Cálca agus Spáine le do ja. thul. Sådan phrases kan være meget gode at lære, men sådan, man skal lige vide, hvad ordene betyder. Der er en helikopter ude for mit vindue. Kan man høre det? Lidt shit. Jo, Nej. jeg ved den. Jeg kan ikke høre din... jeg kan ikke høre din... hvad er det? Hør Shongi. Ja, helikopter på russisk eller noget. Ja, Skal man lave den her? Cálca agus Spáine le do thul. Okay, den har vi haft flere Kaka. gange nu. Agus Lort og Holy shit, der står August. Spáine. Agus. Cálca agus Spáine Agus. le do thul. Ikke Agus. Agus. Kaka Spanje. Le do thul. Godt, Agus, det er ikke det samme. Wow, det er... Iske. Ja. Iske. Jeg har Iske. Go raibh maith agat agus slán. Ja. Thank you and goodbye. And Agus Agus. Cafe le baine. Er det ikke mad? Ja. Det er mad. Kaffe med mælk. Ja, gutter. Please. Ja, de fraser, som man siger i hverdagen jo. le do thul. No. Please. Go raibh maith agat slán. Den her har vi lige haft, har vi ikke? Og hvad betyder det overhovedet? Hvad betyder let overhovedet? Jo, men hvad betyder let overhovedet? Det ved jeg ikke. Thank Er you. det sådan Goodbye. med respekt eller sådan noget? Ja, jeg ved det ikke. Det kan godt være, at jeg har fået det fortalt, men jeg har glemt det. Mælk. Baine. Og- Hoca. Go raibh maith. Hoca. Go raibh maith. Og det kokker. Hoca. Hoca. Go raibh maith. Og Go. Gå. Hoca. Go raibh maith. gå. Agat. Ma. Hoca. Go raibh maith. Er det ikke rap? Det lyder ikke rigtigt. Raibh. Er det ikke rap? Hoca. Go raibh maith. Ja, den har været bedre. Mm. Nå.
Selvfølgelig den sidste. Det var det ikke. Men det var fordi, der skulle være den anden til sidst, fordi Poca. Grammar. Ja, det kan man ikke høre. hvorfor kan man ikke høre det? Poca. Grammar. Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke. Det er jo ikke fair. Der står tap what you hear. Det er faktisk sandt nok. Du linker en scan confirmed. Confirmed. Ja, gutter, alle de 3 folk, der ser den her, vil aldrig Slán. bruge Duolingo. Grammar. Jeg har alle 3. Slán. Grammar. Ja. Slán. Go. Gå. Slán. Grammar. Okay, jo, man kan faktisk godt høre det. Grammar. Jeg kan godt høre det. Kan man godt høre det? Diedit. Tail af det hul. Det er det. Det er bare meget hurtigt. Diedit. Tail af det hul. Diedit. Tail af det hul. Good. Det er jo den, man har hørt før. Det. Diedit. Tail af det hul. Man. Det. Det kan jeg ikke huske. Du har ikke hørt den. Det er vidt. Goddag. Ja. Poca. Den er Grammar. vigtig. Jeg kan sige tweet. Det gjorde han. Det er vidt. Jeg tror ikke, han udtalte det sådan. Undskyld. Der er mange irske dialekter eller noget. Det er min undskyldning. Han Poca. skal... Grammar. Gå. Gå. Poca. Grammar. Ma. Okay. Ja. Der var den. Okay, der føler jeg ikke, man kunne høre den. Ja, man Poca. Grammar. gå ret meget. Der var en af dem, hvor jeg følte, man godt kunne høre den. Men... Ja. Wow. Wow. 90% Tror du, talt. Tror du, Wish har noget med viskes at gøre? Hvad? Det der ord for vand, var det ikke Wish? Deutsch. Eller det ved jeg ikke. Ja, Jeg tror bare, det er sådan, Ja. ikke har så meget at gøre med det engelske. Det kan det da godt have lidt at gøre med. Det kan godt have lidt at gøre med det. Ja, skal man ende hvor den her? Ja, det gør du bare. Ja, så kan den også uploade i noget tid.